Men det var, er det throw back til dem, eller hvad? Det tror jeg. Jeg har ikke helt fundet ud af, om TN lavede deres egen sko, eller om det var sådan et Nike-ting. Mm. Men det er i hvert fald sådan en ny. It's a new thing, this. It's hello. It's serious. Ej, men de er fandme fresh. Jeg har lige fejlkøbt sneakers sådan 3 gange. Okay. Og du gætter ikke, hvor jeg har købt dem her. Hvis jeg gør sådan her, gør det måske. Hvor du har købt? Jeg har købt dem i Føtex. For 150 kroner. Nå, shit. Jeg skulle lige til at spørge dig, om det var Timberland eller hvad. Ja, præcis. Er der ikke, får du ikke dem meget? Jo, det tror jeg folk faktisk. Så jeg er lidt ked af, at de allerede er gået i stykker, fordi folk de sådan tænker sådan... Det er fedt. Don't Timberland, dude. Jeg tror faktisk, at Gina hun har sagt det på et tidspunkt. Ja. Ja. Nå, men nice, ja. Velkommen til. Mange tak. Fedt, du gad at være her. Og sidde og snakke med mig igen. Fedt, I gider at lave det her. Mm. Ja. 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 Jeg vil lige starte med sådan... Bare lige introducere lidt, hvad det er, vi egentlig laver. Mm. Vi er en gruppe på 3 i kerneholdet, som har startet det her projekt, The Guest House, som lidt har intention om at være en ny platform i Aarhus, men som skaber en ny vinkel på måden, vi laver deltagende design i samfundet, og skaber øget repræsentation af forskellige stemmer i den demokratiske debat. Mm. Og jeg tror sådan, at lede op til det, vil vi gerne invitere forskellige personer ind og ligesom give et perspektiv på deres blik på, hvad er social ulighed for dem, hvad betyder det for dem, især med fokus på folk med ikke-vestlig baggrund. Det er ligesom sådan hovedtematikken i alt det her. Ja. Og så det her er egentlig bare, ja, en snak om det, hvor, tror jeg ikke, lad os se, hvor det fører os hen. Mm. Ja. Nå. Men du sidder godt i den her sofa? Jeg sidder rigtig godt. Ja. vil du introducere dig selv lidt og sige lidt om, ja, hvem du er, hvad du hedder? Jeg hedder Kuldip, og jeg er lige blevet 27 år. Tillykke med det. Tak. Ja, men så jeg DJ'er, og ja, det er måske en god indgang til at sige, at jeg også har startet Urban Connection sammen med min søster, som er et initiativ, som, hvor vi både vil lave events, og vi er i gang med at lave podcast. Mm. Og hvorfor vi har lavet det, altså noget, det tænker jeg også er noget, vi naturligt kommer ind på igennem samtalen. Mm. Men det er ligesom det, jeg har gang i lige nu, altså at DJ og så lave Urban Connection, ikke? Mm. Så studerer jeg faktisk også. Ja. Og du har jo ikke... Du har ikke altid været her i Aarhus? Nej, jeg er oprindeligt fra Vandløs i København. Ja. Og så kom jeg til Horsens, da jeg var 14 år gammel. Og så har jeg faktisk været lidt frem og tilbage faktisk. Men så var jeg i Horsens, kom tilbage til København, kom tilbage til Horsens, og så flyttede til Aarhus. Mm. Og så boede jeg i Aarhus siden. Ikke? Det var i 15-16 stykker. Og du er i Aarhus nu? Ja. Og kunne du sige lidt om, hvor det er, vi sidder henne? Vi sidder i Soulitate chaibar. Står der. Ja, yeah. Vi drikker god jar herfra. Og det er Shub, min bror, der har den. Og det er bare, det er et sted, altså Soulitate chaibar har ligesom haft flere versioner, kan man sige. Det her er sådan en ny lokation, og der har været en lokation før, og det har ligesom været et projekt, som jeg har set rigtig meget op til, og Shub, som har startet det, har været en person, som har været meget inspireret af til os, ligesom at prøve at gøre min egen ting, ikke? I kulturlivet. Ja, man kan sige mange ting om det her sted, men jeg synes bare, sådan et af de ting, som jeg gerne vil understrege, det er, at det er et sted, der er fyldt med kærlighed. Der er rigtig god energi, altså gode mennesker, og som jeg også har sagt til Shub før, sådan det der med, han har en meget kærlig energi, som sådan kommer til udtryk i stedet. Ikke? Det er et rigtig dejligt sted. Mm. Ja. Det tror jeg virkelig også er sådan, det er et sted, det lander for mig, at det, eller gør noget for mig. Det er meget netop, synes jeg, den følelse, det skaber. Mm. Jeg synes, det er noget, sådan, jeg også selv i hvert fald er utrolig inspireret af, ved Shub, og den måde, han har altså sådan startet hele det her op på, er meget... Altså sådan forstå essensen af det, man gerne vil bringe frem. Mm. Og så sådan skabe rammerne for at kunne skabe en følelse af, at sådan, det her det er intentionen med, at du er her lige nu. Ja. Ikke? At
det der med, at der er mange, der snakker om, og det gør vi sådan set også selv, så der vil også lige sådan lave en hurtig meta-refleksion på det her projekt, men sådan snakker om inklusion og diversitet og repræsentation, men sådan, hvad er det for en følelse, du faktisk skaber, hvad er det egentlig, du gør fra sådan bunden og op? Og der synes jeg, en af de steder, der virkelig lykkes med det, uden at sådan snakke om det. Ja. Der står ikke nogen steder hen, at det er, sådan, det er et mangfoldigt sted, og det er sådan, men der er ingen, der altså, er i tvivl om, at det er det. Sådan, ja. Der er en følelse af at være inkluderet og være velkommen. Som, det er sgu bare ikke alle, der kan gøre det. Altså, sådan, det er ikke nemt. Ja. Ja. Det er det. Så er det måske også vigtigt at få sagt, at det er en café, ja. Og det er også en boghandel. Det er. Så folk skal bare droppe forbi. Mm. Og, ja. Ja, forhåbentlig åbner snart igen. Præcis. Nu her, mens vi sidder og optager, så er det jo... Starten af marts, så forhåbentlig om en måneds tid eller sådan noget, kan man komme herned igen, men ja, der er helt sikkert gode ting i vente. Det er der. Ja. Det må du være. Ja, helt sikkert. Men hvad, der sker jo andre ting i huset også, og jeg ved blandt andet også, at nu som du selv nævnte før, som Open Connection, det, der har du også, du er her også i del i huset, ikke bare for at sige hej til Shub, men du sidder også en gang imellem ved siden af i studiet. Ja. Nogle gange med din søster, nogle gange med nogen. Altså sådan, hvad foregår der derinde? Hvad er det? Jamen det har været lidt forskelligt, hvem jeg sidder derinde med. Men ja, som sagt, altså det er jo, min søster startede det jo ud, og så har podcasten ligesom udviklet sig til, at lige nu så kører vi i gang med at indspille en sæson 1 af podcasten. Vi har lagt nogle afsnit ud, som bare har været sådan nogle tester. Mm. Men så den her første sæson, så kører vi et koncept, vi kalder Artist Pick. Det der er med Urban Connection, det er, at sådan, en af de ting, vi rigtig gerne vil, det er at bringe urban musik frem i Aarhus. Fordi vi føler ikke sådan, at det er repræsenteret særlig godt. Så det vi gør, er, at vi sidder to i studiet, og så har vi hver en kunstner med, inden under en eller anden genre. Så vi kører afsnit, sådan, for eksempel et afsnit med R&B. Hver person har en R&B-kunstner med, og vi introducerer kunstner for hinanden, spiller sangene, og så sådan ud af sangene egentlig, så kommer der en samtale. Mm. Så det er også på en eller anden måde at få, altså give musikken lov til sådan at få sit imprint-agtigt. Ikke? Fordi så snakker de om et eller andet musikken, som ligger op til en eller anden snak. Mm. Ja. Så musikken kommer til sådan... og facilitere den ufaciliterede samtale på en eller anden måde. Eller sådan, at det er jo ikke rigtig planlagt, men der vokser noget ud af det, for yeah, der er jo følelser og tanker involveret i. Ja, præcis. Mm. Og så er det jo, ja, det springer bare ud af det der med, sådan, at vi har ligesom en passion for urban musik. Mm. Og til dem, også... til dem, der måske ikke lige ved, hvad sådan, hvad, både sådan, hvad er urban music? Altså sådan, både sådan, måske... Hvad er det for dig? Altså sådan, hvad betyder det? Og hvad er det for en connection, der ligger i, ja. I det her? Altså så urban musik, jeg tror, det er ligesom det bedste ord, eller det tætteste ord, vi kan bruge til at beskrive vores musiksmag, som indkapsler nogle genrer, som man måske i et stykke tid har kaldt urban musik. Og der har jo været en helt stor diskussion om, sådan, hvad er urban musik, det ene og det andet, og sådan... Det vi er i gang med den første sæson er i hvert fald prøve at give et bud på, hvad er nogle af de genrer, vi mener, noget af det musik, vi mener, når vi siger urban musik. Mm. Så den første sæson kommer til at indeholde R&B-afsnit, dancehall-afsnit, punjabi-afsnit, dansk hiphop, fransk hiphop, drill. Mm. Så sådan, det er vores ligesom bud på, hvad vi forstår ved urban musik. Ikke? Mm. Er det noget, du så mere repræsenteret i København? Altså, jeg var jo 14 år, da jeg flyttede fra København, ikke? Mm. Og så var jeg godt nok tilbage igen. Så jeg var jo ikke så meget i byen, da jeg opvoksede der selvfølgelig, ikke? Men jeg synes alligevel, at sådan, hvis du ikke tænker bymiljøet, men bare tænker sådan der, om der var andre mennesker, der lyttede til urban musik, så synes jeg, det var langt højere, altså meget mere normalt at lytte til urban musik i København, end det var, da vi kom til Jylland. Og det er som om, at da vi kom til Jylland, så følte vi os lige pludselig meget alene med vores musik. Det var sådan... Der var mange ting, som var et kulturschok ved at komme til Jylland, og sådan, musikken var faktisk en af dem. Ja. Sådan, at, du ved, vi følte ikke, vi havde så mange, og sådan, der kunne relatere til den musiksmag. Ja. Hvad sådan... Det her...
både der er jo, altså altid noget intimiderende ved sådan at rykke rødderne lidt op og rykke rundt og sådan skulle træde ind i både et nyt miljø, men også nye fællesskaber og sådan finde sin plads. Og tror jeg så sådan, ja okay, tillykke, du er lige blevet 27, men du er stadigvæk, altså sådan, der er nogle, det lyder som om det har været en rejse igennem, hvor du har flyttet rundt, hvor, altså sådan, lige de år, hvor der også sker noget meget sådan grundlæggende eksistentielt. Man prøver lidt at finde ud af, hvem er man, og hvad står jeg for, og hvad er min retning, og sådan, det virker også lidt til, at der sådan, det er sådan en manifestation af sådan at komme et sted hen, og så være sådan et, okay, jeg kan ikke gen, altså sådan, jeg kan ikke, sådan, where my bros, where my, altså sådan, where my fam, altså jeg kan ikke se mig selv i folk, der er ikke nogen, der lytter til den musik, jeg går rundt og lytter til, altså sådan, hvad føler du, der var, altså sådan, det kom til udtryk på andre måder, i forhold til sådan at stå alene i et ny, altså sådan, i en ny by, i et nyt fællesskab? Ja, 100%, altså sådan, vi var jo også, altså vi flyttede fra Vandløs, og fra Vandløs skole, vi gik begge to på Vandløs skole, min søster er, som var en skole, hvor der var, altså, det var meget blandet etnisk, ikke? Og så flyttede vi til Ebjerg, som er en forstad til Horsens. Så det var ikke engang Horsens, det var en forstad til Horsens. Og vi var basically ud over to andre indre, faktisk. Så var vi de eneste, mere eller mindre anden etniske, på hele skolen. Det var, så der er et kulturschok, ja, der også. Ja, fuldstændig. Det var rigtig underligt. Det var underligt. Ikke bare at være det på skolen, men også bare at være det i den der lille forstad, at der ikke var andre, ikke? Ja. Hvordan kunne du, altså sådan, hvordan kunne du, når du sådan reflekterer tilbage på den tid, hvordan kunne du mærke det, at det var sådan, folk de kiggede på mig. Folk de kiggede, altså jeg var ikke vant til i København. Altså i København, så føler jeg ikke sådan, der er for mange mennesker til, at du har tid til at kigge på folk hele tiden. Og især hvis du bor lidt mere indre København og sådan noget der. Hvis du bevæger dig derinde, så er det sådan, der er så mange mennesker, der ser så anderledes ud, at sådan, at folk kigger ikke hver gang, at der er noget anderledes. Men i, altså i Ebjerg, og sådan, det giver jo god nok mening, altså sådan, du ved, hvis der kommer noget, der er helt anderledes, end hvad du er vant til, sådan, selvfølgelig kigger du, men jeg tog bare de der blikke meget sådan, det jeg kunne ikke lide det. Jeg kunne ikke lide at blive kigget på, også fordi sådan, jeg følte, at det var nogle ikke så fede blikke. Folk, der går over på den anden side, når jeg kom gående og sådan noget der. Ja, ja, fordi man kan mærke, at der er forskel på, at sådan, jeg tror sådan, jeg voksede op et sted, hvor det sådan, jeg var, mig og min søster, vi var de eneste mulattebørn, de eneste farvebørn. Men så var der en gruppe, de kørte de her inklusionsprojekter, som var forfærdelige. Ja. Hvor der er en gruppe af folk med ikke-vestlig baggrund, som var dem, der blev kigget på. Så vi blev aldrig kigget på den måde. Vi blev kigget på en måde, som var mere bare sådan, du skulle da meget spændende, eller sådan, yeah, hvor jeg stikker blyant i håret på dig, og jeg sådan, ja okay, det er da meget sjovt, du er rundt med en stor fro. Ja. Så man kan mærke, når du, altså sådan, hvordan folk kigger, om det er sådan, du ved, kigger de, fordi du er spændende, og er det også lige så, altså sådan, kan det også nogle gange være lidt sådan problematisk? Ja. Altså sådan, kigger du bare på mig, fordi jeg ser spændende ud, eller sådan, er du egentlig interesseret i, hvad der ligger bag? Ja. Så det er sådan, blikkene kan virkelig sådan sætte sig dybt. Ja, ja. Det er måske også få sagt det der med sådan, hvor mine forældre egentlig er fra. Vi er fra, mine forældre er født i Punjab i Nordindien. Og det er ligesom også en, det er en vigtig ting for mig også, ikke? Altså, du ved, det er en stor del af min identitet, at jeg har rødder i Punjab, ikke? Ja. Hvordan føler du, det har manifesteret sig gennem dit liv i forhold til sådan at stå med et ben, altså sådan en, ja, intercultural kid, altså på en måde, du ved sådan, hvad, fordi det er en stor del af din identitet, men hvordan har det sådan kommet til udtryk igennem? Altså jeg tror, at den måde, det kommer til udtryk igennem mig, at det er en stor del af mig, det er sådan, du ved, sprog, du ved, Vi gik i sådan Punjabi-skolen, da vi var små, sådan, jeg kan ikke huske, hvor gammel jeg var, men jeg var måske sådan noget 10 år eller sådan noget. Gik vi i lørdagsskole, og synes det var fucking lort, at man skulle i skole om lørdagen også. Men det er bare, du ved, det er noget, jeg er rigtig, rigtig glad for. Så der, ja, så vi lærte sprog, og sådan, du ved, lærte at læse og skrive og sådan noget der lidt. Men ja, jeg ved ikke, hvordan det ellers, jo, du ved, jeg lytter også til Punjabi musik, og sådan, du ved, jeg har bare en meget stærk tilknytning til det at være Punjabi. Og sådan, du ved, nu sidder vi her og drikker
drikker jar og sådan, du ved. Nogle gange, så jeg har sådan nogle dage, du ved, så kommer jeg sådan et Punjabi mode, hvor jeg sådan, du ved, skal jeg høre Punjabi musik og drikke jar og spise Punjabi mad og du ved, alt det der. Så det, du ved, det er noget, der det ligger om rigtig nært, eller hvad man skal sige, ikke? Ja. Og det er jo også, altså sådan generelt, det er jo meget, altså sådan, det er meget det, du har på hjertet, også sådan ikke bare din kultur, men også altså meget igennem musikken. Mm. Altså sådan det, du altså sådan selv dyrker igennem nu, også været lidt inde på med Urban Connection også. Ja. Du har også dit eget DJ-projekt. Men jeg tillader mig også nogle gange at kalde det sådan lidt, altså sådan, det virker ret aktivistisk, men det igen, jeg drager meget paralleller egentlig med sådan måden, sådan for at referere tilbage til det, vi snakker om med Shub og det her sted, at det sådan, der er så mange ting, der er på agendaen, og som kommer til udtryk, men som folk ikke nødvendigvis lige kan læse eller se umiddelbart. Mm. Og det indtryk, jeg får, også lidt af din tilgang til musikken igennem Urban Connection og dit DJ-projekt, at det sådan, det er ret aktivistisk. Du har noget, altså du har en sag på hjertet. Ja, 100%. 100%. Og hvad kan du komme lidt ind på, hvad det er? Sådan, hvad er det for en sag? Det hele kommer jo af, at sådan, du ved, altså jo, så der er jo den ene del af det her med, hvis vi starter med det handler faktisk både om Urban Connection og DJ-projektet, men det er meget min søster og jegs oplevelse. Det her med er det okay, musiksmagen kunne vi ikke rigtig. Vi kunne ikke finde den nogen steder. Vi følte ikke, der var så mange, der kunne relatere til i forhold til det. Men så var det også hele sådan, du ved, diskriminationsspørgsmålet. Blive kigget anderledes på det ene og det andet. Sådan, du ved. Så sådan, det der har fyldt noget i en, og et af de steder, hvor det er mest, hvor jeg har oplevet det mest sådan in your face-agtigt er i nettelivet. Mm. Så du ved. Og det sjove er sådan, i lang tid så troede jeg, at alle vidste, men alle ved det ikke. Som anden etnisk, som brun, så har du svært ved at komme ind på en natklub. Og du har en eller anden form for byrde på dig. Sådan, der er nogle ting, du skal bevise, eller nogle koder, du skal sådan knække, og ting, du skal tweak og gøre anderledes, for sådan at komme ind og komme igennem. Så det her med at blive afvist på natklubber, sådan, det endte bare med sådan, at fylde så meget i mig, at jeg var sådan, jeg er træt af det. Mm. Jeg er fucking træt af det. Min søster var også træt af det. Mm. Oplevede hun det også? Altså, min søster oplevede det nemlig ikke. Hun oplevede det ikke selv personligt. Mm. Men hun kunne høre det på mig. De ting, min søster så oplevede med nattelivet, det var det der med, sådan, at du ved, at som kvinde kan du ikke være helt safe, når du går ind et sted, fordi at sådan fyre, der bare kan finde på at, du ved, tage på kvinder og sådan noget der. Men så er det også den der med sådan, okay, fint nok, de her typer findes og sådan noget der, men hvad gør klubberne rent faktisk for sådan at undgå, at det sker? De gør ikke noget som helst. Mm. Du ved, der står en bouncer udenfor til sådan at stå og diskriminere sådan nogen som mig. Mm. Men, og så når der er kvinder derinde, som bliver taget på eller det ene eller andet, så, sådan, så er der bare ikke nogen at gå til. Ikke? Så det var ligesom de ting, der gjorde i første omgang, at jeg tænkte, okay, så var der det her med musikting, at jeg tænkte, okay, lad mig prøve at DJ, lad mig prøve at få det her musik ud, som jeg selv savner, og lad mig gøre det til events, hvor jeg ved, at det her diskrimination ikke finder sted. Så var jeg ligesom også meget, du ved, jeg var meget, meget højlydt omkring, at sådan, at jeg har tænkt mig at DJ, og jeg har tænkt mig ikke at gøre det, alle de her på klubberne, altså. Fordi der foregår det her. Der var også, vi havde en, der var sådan, under corona, så var der sådan en live transmission, hvor at, ja, vi var forskellige, som spillede et set. Og så da jeg spillede mit set, så var det også en, det var en stor ting for mig, sådan på et tidspunkt at skrue ned, og så sige til alle klubberne derude, der diskriminerer os, fuck jer. Yeah. Altså, du ved, nu du siger det der med, det aktivistisk og sådan noget, der, ikke? Det er sådan, du ved, det er måske et eksempel på det, at sådan, du ved, jeg har ikke noget til overs for det der. Sådan, du ved. Og i sidste ende, endte det så med, at så kom Urban Connection. Mig og min søster startede Urban Connection. Og så var det ligesom en idé om, okay, lad os selv prøve at starte eventsene. Og lad os selv prøve at skabe det her festmiljø, som vi godt kunne tænke os. Og så være med til selv at definere det, ikke? Jeg kunne rigtig godt tænke mig sådan at dykke du kan lidt ind i det i forhold til netop sådan, hvad, fordi der er jo netop lagt en masse sådan,
tanker bag os, hvad er det der, og vi har også været lidt i gang med 2020, der er noget, ja præcis, men sådan, som er et andet, måske vil du sige lidt, ja, det vil jeg rigtig, 2020, det vil jeg faktisk rigtig gerne, fordi at, ja, så mig og min søster havde jo de her snakke med, sådan, okay, de her ting er problematiske, man burde gøre noget anderledes og sådan noget, og det var der så, ikke så lang tid efter, så kom 2020, som er nogle af vores venner, som startede et klubkoncept, og som holdt en fest, hvor at alle de ting, som vi synes, altså sådan, den måde værdierne burde være til en fest, det fik de ligesom eksekveret. De snakkede ikke bare om det, men de lavede en hel masse handling for ligesom at bakke op om, at sådan, den her stemning kunne være der. Så det de gjorde med den der første fest, det var bare så inspirerende for os. Jeg var med som DJ på aftenen. Min søsters var grafisk designer på deres event nummer 2. Men de blev desværre bremset af corona. Ikke? Så der har ikke de her ikke kunne holde noget selvfølgelig siden. Men det var men netop noget af det, jeg synes, præcis som du siger, som er interessant, at det både blev, altså sådan, det blev både udtalt, men det blev også udført. Du ved, det er meget eksplicit, at det sådan, fordi det tænker jeg også er nødvendigt. Altså det er også nødvendigt, ja, at der er nogen, der faktisk netop går ud og siger, og det jeg tror jeg netop også, det er også nødvendigt, at for at få dit budskab igennem, at du sådan, du laver det der stunt, hvor du lige sådan siger sådan, hey, fuck jer alle sammen derude, ikke, der de skal, ja. Altså fordi, man kan ikke bare, altså sådan, jeg føler heller ikke, man netop kun bare kan gøre det sådan i skyggen, og sådan ligesom langsomt sådan, at det, fordi der er bare ikke sket noget siden, altså sådan, vi begyndte at gå i byen, der er bare ikke sket noget. Det er sjovt, altså, sådan, det er sjovt, du siger det der med siden, dengang vi begyndte at gå i byen, er der ikke sket noget. Jeg havde en samtale, jeg tror det må være et års tid siden. Min far kom til Danmark, da han var 5 år. Og jeg havde en samtale med min far, hvor jeg var sådan, hvor jeg snakkede med ham om det, så var jeg sådan, fordi jeg ville høre, hvordan det var dengang han var ung. Så spurgte jeg ham, blev du afvist dengang du var ung? Og så sagde han, ja, de sagde, at man ikke havde de rigtige sko på, eller ikke havde det der, sådan og sådan. Fandt alle mulige undskyldninger, som vi kunne ikke komme ind. Og så spørger han mig sådan undrende, sådan, bliver du også afvist? Og så var jeg sådan, ja. Så det var bare sådan en, du ved, en meget sørgelig, hvad kan man sige, ja, altså sådan. Det er lige pludselig i armslængde, hvor det sådan et, du har din fars generation, du har dig selv, nu er du lige blevet far. Sådan, skal det, altså sådan, hvor langt ud skal du kunne strække din arm, ikke, før der rent faktisk begynder at ske noget? Ja, det er sådan, og der synes jeg, det netop er sindssygt vigtigt at få highlightet, så at få testet også de der ting, hvad er det, sådan, hvad er det der så skal til? Og jeg tror også sådan lidt, hvis sådan, at snakke lidt mere konkret om, også sådan, hvad var det så for eksempel for nogle tiltag, som du bliver inspireret af ved 2020, men som du også, altså sådan, både dig og din søster, men som du også ellers generelt går og har i forhold til sådan, hvad kræver det så? Altså sådan, hvad kræver det for at kunne ændre det her? Ja, som jeg også har sagt til dig før, du ved, bare det der i første omgang, at sige, at man ikke har tænkt sig at lave den der kvote, som de jo har på klubberne, eller sådan, hvis du bare ikke gør det der, så er du i hvert fald kommet langt allerede der, ikke? Men så derfra, sådan, det 2020 gjorde, det var jo, at de havde et crew på aftenen, som var sådan, så havde de sådan nogle veste-agtige på, ikke? Og de ligesom havde sørget for at kommunikere ud, at sådan, der kommer til at være det her team, og sådan og sådan, og sådan, dem kan man gå til, hvis man oplever et eller andet, som er ubehageligt. De havde lavet nogle house rules, som var sådan der, ingen racisme, ingen sexisme, ingen homofobi, og så videre. Og så var der det her crew til sådan at håndhæve det. Og gæsterne vidste, at det her, det er ligesom house rules, og når de kom ind ved døren, så sørgede de for, har I læst house rules, eller ved I godt, at der er sådan, det her vores regler. Og så vidste man jo, sådan, når man som gæst kom ind, at sådan, okay, men det er de her regler, de har, hvis jeg føler nogen, der træder over mine grænser, så kan jeg gå hen og snakke med en af dem der. Og der endte jo så også med, sådan, at så var der en fyr, som endte med at blive smidt ud, fordi han var for meget. Så det er jo ligesom en måde at sådan enforce det på, ikke? Og det er også sådan, det er også spændende, når man lige pludselig begynder at se, så at vi, altså sådan, håbet er jo, at der ikke er nogen, der skal fucking smides ud. Ja, præcis. Men at det lige pludselig faktisk er, altså sådan, at det er rent faktisk dem, der diskriminerer, der bliver smidt ud. Og det ikke er, altså sådan, fordi at man ser ud, som man gør, at man ikke kommer ind eller bliver smidt ud. Ja, det er det. Ja. Så det, så også sådan,
det er jo, og det er jo sådan lidt også sådan en personlig agenda, virker det til, sådan også for at få dannet en platform, altså sådan at få dannet et, både altså sådan et, vil man sige, et talerør for dig selv, og sådan kæmpe en kamp, som du har på hjerte, som jo nok er sådan, jeg ved ikke, hvis du skulle putte nogle sådan titler på, men meget sådan, altså ligestilling og diversitet og... Ja, ja, ligestilling, du ved, inklusion, du ved, ja, bare, du ved, prøver at sådan på det seneste, at vi arbejder efter, at sådan alt det vi gør, det skal være med kærlighed. Nej, det kan lyde meget hippieagtigt, meget flippet og sådan noget der, men sådan, du ved, så lad os kalde det positiv energi, eller sådan, du ved, gode vibes, eller whatever. Nej, det ikke? Men hvis vi ligesom kan have det med i, det er i hvert fald en af headlinesene for det vi gør, ikke? Altså, prøv bare, du ved, skabe noget god energi, men så også, du ved, i navnet Urban Connection, og sådan, det er sjovt, fordi at det var Shub, der også foreslog det her med connection delen, men det var også bare så meget en, og det giver sådan en god sløjfe til det hele, fordi vi var meget inspireret af det her sted, ved at se hvordan at sådan, at det lige pludselig blev et samlingspunkt for rigtig mange mennesker, og folk lige pludselig sådan connected med hinanden. Og det var en ting, som vi oplevede, når vi så mødte nogen, efter vi kom til Jylland, også bare generelt, det sådan, når vi møder andre, der er sådan er interesseret i vores musik, eller godt kan lide det her musik også, så ender vi med sådan meget hurtigt at have sådan en instant connection, noget at connecte over. Og det er ligesom også det, vi gerne vil bringe frem i det her initiativ, ikke? Altså, at vi forhåbentlig kan skabe nogle møder mellem folk, og sådan, igen, du ved, skabe noget, kald det positiv energi, kærlighed, god vibes, whatever. Ja. Også, altså sådan, bane en vej for os nogle gange, altså, at gøre det, gør det fremmed mindre ukendt. Altså sådan, gør det sådan lidt, gør det tilgængeligt, og gør det muligt at kunne se sig selv i en kultur, i et fællesskab, i et miljø. Og ligesom åbne op for det. Og det virker også meget som om, at det er sådan... Præcis, det er også en invitation, du ved. Det er ikke sådan der, at du skal kende urban musik for sådan at være en del af det her. Det er virkelig en invitation, at det er sådan, du ved, please, kom være en del af det, sådan-agtigt, ikke? Ja. Ja. Og det er måske også sådan, ja... en meget god, sådan, som du selv ser, en sløjfe på det hele, og en afrunding er også sådan lidt, jeg tror bare sådan et aller sidste spørgsmål, som jeg vil stille dig, sådan lidt, hvad, du har jo lidt svaret på det, men stadig sådan bare, hvad kræver det for dig, og hvad tænker du, det sådan ligesom generelt kræver for nykommere? Altså, som, om man kommer fra København, og man kommer, altså du ved, simpelthen at komme til en ny by, hvad kræver det for at kunne trives? Og er det behov, som du har for at kunne trives, er det så blevet opfyldt? Eller er det det, du prøver at opfylde igennem det, du laver nu her? Jeg synes, det er et svært spørgsmål. Fordi at sådan... Det er nok sådan faktisk... Lige siden... Det er jo nok et spørgsmål, jeg lige siden jeg flyttede til, har været i gang med at svare på. Jeg tror bare, du ved... Jeg tror i hvert fald... Altså jeg har fundet ud af, hvor meget det at kunne spejle sig i nogen betyder. Ikke? Sådan det, altså det, jeg tror ikke, det er mere end det er 3 år siden, eller sådan noget, jeg havde sådan en krise på universitetet, hvor jeg var sådan, du ved, jeg er næsten den eneste her, der ikke er etnisk dansk. Og sådan, altså, og det havde jeg bare et behov for. Jeg havde et behov for, at der var andre, som lignede mig, og som jeg kunne gå til og være sådan, hørte du det der i nyhederne her forleden, du ved, hvordan de snakker nu, du ved, sådan nogle der ting, ikke? Nogen, man kan spejle sig i, nogen, altså sådan, ja, og sådan, du ved, det, jeg kan jo bruge mine etnisk danske venner til alle mulige ting, som jeg også kan bruge mine andre etniske til, men sådan, der er jo lige nogle særlige ting, som nogle problemer, jeg gerne vil have vendt med nogle mennesker, som mine etnisk danske venner ikke på samme måde kan relatere til, eller ikke på samme måde kan snakke med mig om, ikke? Jeg ved ikke, om det er et svar på de spørgsmål, men jeg tror i hvert fald, at sådan, det er nok i virkeligheden et spørgsmål, som jeg stadig er i gang med at besvare. Ja. Men lad det være en, jeg synes også bare netop, lad det være en åben refleksion, og lad det være en proces, som bliver ved med at køre. Fordi det ser jeg også som noget, der formentlig bliver ved med at blive, I kommer tilbage til hele tiden igennem det her, og igennem det, du laver, og også for os, altså med netop med det her projekt, er netop at finde ud af, jamen, fordi vi ved heller ikke, om det, altså sådan, er det det her, der skal til? Ikke? Vi er jo i gang med at teste nogle ting af, og om ikke andet, så er det i hvert fald bare fedt at, ja,
kunne dele nogle forskellige perspektiver på, hvad betyder det for mig? Ja. Hvad kræver det? Hvad gør jeg? 100%. Ja. Hvis jeg må følge op faktisk på, fordi mens jeg sidder og tænker, sådan, du ved, altså, hvis vi kan få skabt, vi prøver også at kommunikere meget ud, eller vi prøver bare sådan, det er vigtigt for os, at det bliver et fællesskab, urban connection. Både i forhold til os, der laver det, men også i forhold til folk, der kommer gæster til events og sådan podcast og whatever. Så drømmen er da sådan, at du ved, at man kan skabe et fællesskab, og når man har et fællesskab, og man har kærlighed sådan der på tværs af sådan, du ved, det er i virkeligheden nok det, der gør, at man kan trives, ikke? Det er, at man har nogle gode relationer til folk, og sådan, at man føler, at man er en del af noget, og sådan, ja. Men så også sådan, du ved, hvis vi kan være med til at skubbe kulturen i en retning, hvor det er normalt at gå til en fest, hvor der ikke er diskrimination, du ved, det vil vi være rigtig stolte af, ikke? Ja. For skubbet, for rykket ved diskursen og ja, skabe en ny norm. Ja, præcis. Ja. Præcis. Mega fedt. Mega spændende, og jeg har sat gang i en masse ting også op i mig, så det, ja. Jeg vil bare sige tak, fordi du har taget tid. Ja. Tak. Passende corona-hilsen også, ikke? Præcis. Ja.